Aldosteron er et hormon, der dannes i binyrebarken, cortex glandula suprarenalis. Hormonet har betydning for regulering af blodets indhold af natrium og kalium. Aldosteron virker i distal turbuli og samlerør. Det hjælper til en øget natriumreabsorption og øget kaliumsekretion. Øget natrium vil øge blodets osmotiske tryk og føre til en tilsvarende vandreabsorption. På den måde regulerer aldosteron både vandmængden i kroppen og også med til at afhjælpe elektrolytbalancen i kroppen. Nu vil vi kort fortælle om, hvordan renin-angiotensin-aldosteronsystemet foregår i kroppen, også forkortet RAAS. Angiotensinogenet findes inaktivt i leveren og frigives fra leveren. Når der i kroppen registreres en lav aktivitet i det sympatiske nervesystem, en ubalance i natrium-kalium, lav blodvolumen eller lavt blodtryk, vil nyrerne aktivere enzymet renin. Enzymet aktiverer angiotensinogenet til hormonet angiotensin 1. Dette er den første proces i aktivering af angiotensinogenet. Anden del af processen er tilføjelse af enzymet ACE, der kommer med blodet og frigives fra lungerne. ACE står for angiotensin converting enzyme. Dette enzym aktiverer angiotensin 1 til angiotensin 2. Angiotensin 2 sender besked til binyrebarken om at øge natriumreabsorption og stimulere til blodkarrenes kontraktion. Når denne proces sker, udskiller binyrebark aldosteron-hormonet. Aldosteron påvirker natriumreaktionen og øgning af kaliumsekretionen. Derfor sker der en øget blodvolumen, aktivering af det sympatiske nervesystem, en øgning af blodtrykket og en stabilisering af natrium og kalium, det vil sige vandmængde i kroppen og elektrolytbalancen. Det var RAAS-systemet.